Hvad med, at vi synger en sang? Hey, mand. Hvorfor skal vi altid synge, bare fordi det er tegnefilm? Ej, men det er bare, fordi du ikke selv er god til at synge. Så prøv lige at høre. Hvordan kan det være, at I alle sammen synes, jeg er den fineste mus, de kender? Hvorfor er jeg dejlig? Hvorfor er jeg smuk? Hvordan kan det være, at alle, der ser mig, bare siger suk? Jeg vil synge en sang om mig selv, om mig selv, om den dejligste mus i verden. Går jeg tur med mig selv, med mig selv, med mig selv, kan I tro, at jeg nyder mig selv? I et spejl kan jeg se på mig selv, på mig selv, og et goder, hvor er jeg vidunderlig. Jeg kan smile og le til mig selv, til mig selv. Det gør livet så let for mig selv.